south wind, born 'neath those southern lights. Aurora Australis, she dances on those long cold southern nights. I denne anden udsendelse af vores tur i autocamper fra Cairns til Melbourne, er vi nået til Airlie Beach, hvorfra vi kører ned til Hervey Bay. Western deserts full of wildflowers, Roebuck Bay with its big August moon. Vi er på vej fra Airlie Beach og sydpå. Her uden for Airlie Beach ligger forskellige øer, blandt andet Daydream Island. Fra november til maj er det regntid, og området bliver ofte oversvømmet. 2 måneder efter vi var her, stod der over 2 meter vand. When the screen faced to black, rain came down like chandeliers, wasn't strings attached, this thunder and the sunshine, everything. Ja, vi sidder nu her på Bukasia campingplads og kigger lige ud over vandet. Det er en dejlig temperatur og en dejlig brise her. Og der er kun en uge til jul. Men det tror jeg nok, vi er ligeglade med for tiden. Det er pragtfuldt vejr. Dejligt. How are you? Good eye. Good eye. Ja, vi fik lige pludselig uventet besøg. Og det er næsten lige oppe i skødet på os. Yeah, you're just a little dog looking for sympathy. But don't kid yourself, it won't work with me. You piddled on the floor, you piddled on the bed, and you piddled on the Christmas tree. Yeah, wag your little tail, but it won't work with me. Oh, piddle diddle diddle, you little piddle diddle diddle bum. Oh, piddle diddle diddle, you little piss piddle diddle bum. One day we got on well, then you dropped this awful smell. That's terrible. A little piss piddle poo, little piddle diddle bum.
you've got Buckley's looking for another bone. You piddle on the doll and you won't leave the hose alone. Then you shit in the shower, shat in my shoe, left a pup in the dining room. I'd call the pound, but you peed on the telephone. Oh, fiddle diddle diddle, you little piddle diddle diddle bum. Oh, piddle diddle diddle, you little piss piddle diddle bum. One day we got on well. Henry har slået en umoden kokosnød ned fra palmen, og vi ser om der er mælk indeni. Jeg skal have skåret lidt mere i. Så sidder her Marie hen med krus, det der skal du ikke? Jo. Hvor kom vandet? Kokosmælken. Dejlig kokosmælk. Skål. Skål. Sometimes you win, sometimes you lose. Last night a love song, this morning the blues. Ja, vi holder nu en lille pause, så folk de kan komme ind på toilettet og tisse. Vi har kørt i cirka 2 timer, og vi har omkring 270 km tilbage, så vi er til det sted, hvor vi skal. Hele dette kæmpe område blev oversvømmet nogle måneder efter vi var her. Huse og sukkermarker blev ødelagt, og slanger og krokodiller svømmede rundt, hvor de absolut ikke skulle svømme. Ja, det er den 18. december, og vi holder lige en frokostpause her. Og vi har omkring 40 km til pladsen, autocamppladsen. Og det er klokken er ved at være middag. Og det er meget varmt. Omkring 34 grader. Ja, vi spiser nu frokost. Jeg synes, du ikke vil have noget endnu. Kan du have noget salame? Jo, jeg kommer nu også lige om lidt. I'm just an Aussie balladeer. I've been on the road for many a year. I'll have a joke and I'll have a beer, but I'm happiest when I'm singing. I'll take you where the dingoes howl, way beyond the mallee fowl, beyond the plover and the stubble quail, where the mulga sticks are ringing. Shimmer slows you down, and you'll find the time to dream, to open up your heart,
to the beauty of the land. Vi er ved at tjekke ind på campingpladsen i Japan, hvor vi igen ligger ned til en bountystrand. Her er vores plads med stranden, der ligger lige bag hegnet. Det er altså ikke det værste at vågne op med udsigt til en bountystrand og samtidig have alle moderne faciliteter ved hånden. Om aftenen kørte vi ind til byen og fik aftensmad på en ægte western saloon med sand på gulvet. På vej hjem besøgte vi sprutforretningen og fik købt Bundaberg Beer med hjem. Det er en øl med rom og ingefær, og dem fik Henry helt for sig selv. Vi er nu på
vej til Moment, eller hvad det nu er, Single Ship. Tror ikke det deroppe af, hvor han kører? Jo, det tror jeg bestemt, det er fordi, der er ingen gang. Skal bare have sådan en. Single Ship, ja, det ved du hvad, det var en lille. The Singing Ship er et monument med lyd. Når vinden blæser gennem piberne, kommer der de smukkeste toner frem. Monumentet blev bygget i 1970 som en hyldest til, at kaptajn Cook opdagede Australien i 1770, altså 200 år tidligere. Der er også en tidskapsel, som først må åbnes i 2070, altså i 300-året for kaptajn Cooks opdagelse af Australien. Var det ikke meget skægt? Jo, det var det. Jo, det var absolut. Lastbilerne i Australien er store og meget flotte, og de kører hurtigt. På vej til Town of 1770, altså byen af 1770, stedet hvor kaptajn Cook og hans mandskab først satte fod på australsk jord.
Vi har tilbragt natten på en campingplads 2 kilometer ind i landet i skoven. Men da vi jo er i troberne, så er der fyldt med kryb, der bed og stak. Så vi er stået tidligt op og har kørt herud til kysten, hvor de flyvende insekter ikke er så generende. Vi kan også se, at der er noget advarselsskilt her. Der er nogle, vi kalder det stævnfisk. Man skal passe på, når man er ude at bade her, man har sine fusser på. Og der er også stingers. Og det har der sådan set været på hele vores tur, hvor vi er kommet ud til vandet. Der er der været advarsel om, at der er stingers. Hver morgen sejler både ud med turister til en ø, der hedder Lady Musgrave Island, hvor man kan dykke og simpelthen nyde livet i lagunen. Det er ebbe, og bådene ligger op på sandet.
Vi har nu fundet en tankstation her, for at kunne få noget diesel. Og der er køer på mange af stationerne. Og det skyldes, at der har været en ildebrand på en, jeg ved ikke om det er raffineri, eller en anden tankstation, eller en lager, de har. Så vi skal altså i hvert fald have fyldt op her. Vi er på vej til Hervey Bay. Vi er i bunden, der går fortsat 20 km. Og vi mangler 95 km til at køre til Hervey Bay. Jamen, vi har fået besøg af nogen her. Det er sådan en nærmest beduinlejr, de slår ned her. Og jeg tror, de er nogle folk, som bliver her sikkert hele julen. De har også fiskestænger med. To køleskaber og grill. Så de skal nok hygge sig hele julen. Ja, det er den 20. december, og det er en lørdag aften. Og vi sidder her på en campingplads og har lige spist. Og vi er faktisk lige færdige med at spise vores aftensmad. Og nu er vi gerne ved at rydde af vejen her. Og Marie og Werner, de sidder bag i. Det er højsommer, og det er en lun aften og 4 dage til jul. Nu kommer isbilen, så vi kan køle os lidt ned. Inden sengetid er det tid til et slag kort mellem Marie og morfar. Western deserts full of wildflowers.